Fremtidsværdien af en annuitet, den beregner man jo ved hjælp af denne her formel. Hvis nu, at det var sådan, man havde fremtidsværdien og renten og antal terminer, og man gerne ville finde ud af, hvad bliver ydelsen så, så skal vi jo have den her isoleret. Så kan vi få os en ny lille formel til det. Og det vil jeg lige vise her, hvordan man kan gøre. Så først og fremmest, så kan man konstatere, at herover står der en brøk, og den kan vi få væk, hvis vi ganger med r på begge sider af lighedstegnet. Fordi man kan forestille sig, at tælleren her, den er jo egentlig divideret med r. Så hvis man nu ganger den med r, ja, så går det ud. Så det vil vi lige gøre på begge sider. Så får jeg hernede under på venstre side, skal jeg også gange med r, så får jeg a n gang r. Og på højre side får jeg det, jeg lige sagde. Jeg skriver det lige hurtigt. Sådan der. Og nu er det så, man kan se, at nu går det her r ud med det her r. Simpelthen fordi, som sagt, jeg har ganget med r og divideret med r. Og så får jeg an, fremtidsværdien af min annuitet, gang r. Jamen, den er jo lige med y gange, ja, det der står op i tælleren, som nu er tilbage. Og se, det der står op i tælleren, det er jo to led, fordi der er et led her og et led her. Og når det skal ganges med y en faktor, så er jeg nødt til at sætte de der led i parentes. Så får jeg 1 plus r i ente minus 1. Det var min tæller, ikke? Parentes slut. Og det næste skridt er, at jeg nu vil dividere med hele den her parentes på begge sider af lighedstegnet, fordi så får jeg mit y isoleret. Fordi lige nu der er y jo ganget med hele den parentes. Så hvis jeg nu dividerer med hele den parentes, ja, så går de ud med hinanden. Ligesom vi har brugt heroppe også. Det er trick. Så jeg dividerer med hele den der parentes på begge sider af lighedstegnet. Sådan. Og så er det, vi indser, at hele den der parentes, det er nemlig en faktor, der er ganget på y, den bliver nu også divideret, så den går bare ud med hinanden. Ikke? Tilbage bliver der y. Og det er jo præcis den formel, vi fik. Du kan lige bytte om på venstre og højre side. Altså, at y'et her er lige med det herovre. Og det er jo altså sådan en ny lille sammenhæng, man kan bruge, når man skal regne opgør. Tjup. Men der er faktisk en lille omformning mere, jeg gerne lige vil vise jer. Fordi det kunne også være, at vi gerne ville have isoleret det her n. Og så er der nogle lidt andre manøvrer, man skal igennem for at få den til at stå lige. Så det kan jeg lige vise herover. Men vi har altså som sagt stadigvæk den her sammenhæng mellem vores fremtidsværdi af annuiteten og ydelsen, renten og antal terminer. Så for at få n'et isoleret, starter jeg med at gøre det samme. Jeg ganger med r på begge sider. Og så får jeg an gang r er lige med y gange 1 plus r i n'te minus 1. Og se, nu skal jeg jo lige huske at sætte den der ekstra parentes, for ellers bliver y'et kun ganget med det her, men y'et skal også ganges med 1-tallet. Det kan man jo se, den bliver herover, for der bliver den jo ganget med hele tælleren. Så det sikrer vi os lige ved, at vi må så sætte en parentes. Dut. Fordi nu er det jo ikke en tæller mere, så kan man ikke se det mere. Sådan der. Så bliver den rigtig. Men jeg vil gerne have isoleret mit n, så jeg fortsætter det her ved, at jeg dividerer med y på begge sider af lighedstegnet. Så vil jeg, som et led i at grave videre, så lægger jeg 1 til på begge sider af lighedstegnet. Herop har vi den her parentes minuset med 1, og hvis jeg så plusser med 1, så går de der et-taller bare væk. Der står selvfølgelig minus 1 plus 1, men det går ud. Okay, så er jeg lidt længere. For at få det her n isoleret, så nytter det jo altså ikke noget nu at tage den n'te rod, fordi så står n bare op i et rodtegn. Så derfor gør vi noget andet. Vi tager logaritmen på begge sider. Når man gør det, så kommer n, så er der den logaritmeregneregel bagefter, som jeg lige kan vise herover. Se, det er fidusen ved at tage logaritmen til sådan en parentes, der er opløftet i n'te. Det kan jeg vise lidt simplere, hvis jeg nu tager den til a opløftet i n'te. Hvis man gør det, så går n'et ned foran. Det gælder ifølge sådan en logaritmeregneregel. Så bliver det bare n gange logaritmen til a. Så hvis man gerne vil have sådan et n ned, som her, så tager man bare logaritmen, for så ryger det ned foran. Man kan også sige, at man logger n'et ned, kalder man det. Sådan lidt i spøg. Og her kan I se, at jeg har bare skrevet log.
Og det er sådan lidt underforstået, så er det titans logaritmen. Og i bogen har vi brugt det, der hedder den naturlige logaritme, som er ln. Men det kan være ligegyldigt, hvilken logaritme man bruger. Jeg tager logaritmen på begge sider. Så tager jeg så logaritmen til det her. Men så når jeg gør det, så kommer n'et ned foran, og det skriver jeg lige med det samme. Og jeg kan lige skrive reglen op. Det var altså, at når man tager logaritmen til 1 plus r i n'et, så får man, at det er lige med n gange logaritmen til 1 plus r. Ifølge den her regel, ikke? Og det er jo det, jeg har skrevet der. Så for nu at få n isoleret, så dividerer jeg nu med logaritmen til 1 plus r. Fordi det er bare et tal, når vi kender vækstraten, og det er jo det, vi forestiller os, vi gør, siden at det er vores n, vi skal have isoleret. Jamen, så bliver det her bare et tal, og det kan man bare ploppe ind på sin lommeregner. Så nu dividerer jeg med det tal på begge sider af lighedstegnet. Så får jeg en ordentlig fætter herover. Og det er så lige med n gange logaritmen til 1 plus r. Og så skal jeg også herover dividere med logaritmen til 1 plus r. Og så er det jo ligesom før, hvis man har et n, og det ganges med logaritmen til 1 plus r, og det divideres med logaritmen til 1 plus r, så går de ud med hinanden. Og tilbage har man bare et n. Jeg kan bare lige skrive det sådan her nu. Så det vil sige, at n her, det er altså bare lige med den her kæmpe brøk. Logaritmen til a n gange r divideret med y plus 1, divideret med logaritmen til 1 plus r. Og det var præcis den sammenhæng, vi skulle vise.